Vaknar i guidelige drenge med
Får jeg også at vide, der er mange ting. Jeg har mange chauffører her. Skal vi stille op igen? Jeg har ret. Jamen det er jo det frygtelige, de har jo ret i alt, de siger. Det er jo forfærdeligt. Jo. Ah, det er også rigtigt. Og øl. Og øl, det er også rigtigt. Og CD'er. Og CD'er, ikke mindst. Den her sang, må jeg gerne sige noget om den nu? Eller? Nå, tak. Ja, det, sig noget sjovt. Nej. Nej. Okay. Den her sang, den handler om en ung og uerfaren mand, der er ude at gå en tur. Lidt ligesom den her, der står her ved siden af mig. To hvad af dem. Snakker du om, jeg har gået så mange ture, du fatter det slet ikke. Du kører altid bilen, når jeg ser dig. Ja. Men denne uerfarne unge mand, han er ude at gå på sine to fede ben. Og så møder han en klog mand. Måske en gammel mand. Som gammel, også er ude at gå på sine små, måske tynde ben. Men i hvert fald så er den her unge mand, han vil gerne vide forskellige ting. For eksempel, hvad er den bredeste bro? Og hvem synger smukkest? Og hvad er videre end sneen? Og den her kloge mand, han har svar på. Svar på dit spørsmål, jeg forlanger dig.